Velkommen her til mountainbike teknikområdet i Rold Skov. Vi har lavet et teknikområde, som indeholder alle de naturlige tekniske udfordringer, man får på et rigtigt mountainbike spor. Så derfor så er teknikområdet et perfekt sted for alle at tage hen og træne og forbedre deres teknik, sådan man sikkert kan tage ud på et rigtigt mountainbike spor ude i skoven. Her er små og store sving. Dernede ved den der, der skal du have den der fod ned i bunden. Hurtige og lidt langsommere nedkørsler. Sådan der. Og drops i mange forskellige højder. Godt. Her er balancebomme og andre muligheder for at træne balancen. Har rødder, træstammer og sten, der skal forceres. Og har små step-ups og lette og hårde opkørsler. Ah, shit! Området indeholder også et par rigtige MTB-spor på bare et par kilometer, så du kan finpudse teknikken, inden du bevæger dig ud på de lange ruter i skoven. Tror du, du kan gøre det? Jo, det gik lige. Rold Skov har næsten 50 kilometer afmærkede ruter i forskellige sværhedsgrader. Sådan, ja. Der er gratis og fri adgang, og teknikområdet er lavet for alle, både voksne og børn. Også de helt små kan finde udfordringer og dermed forbedre deres teknik på mountainbike. Så trykker og trækker. God teknik gør det også sjovere og mere sikkert at køre mountainbike. Hvis I vil vide mere om mountainbike-mulighederne her i Rold Skov, så kig ind på tspir.dk, hvor I kan læse meget mere om de fantastiske muligheder, her vi har i Rold Skov. Rigtig god fornøjelse på bordet.